Og så er det TV-avisen. God aften. Hej og velkommen til TV-avisen. Ja, jeg skulle lige give sådan en lille stolerne. Godt! I dag er der lige sket en ny ulykke. Der er en, der har kørt galt med 83 km/t på en cykel. Ja, han kom slemt til skade, han brækkede en arm. Hvad var det? Nå. Han brækkede en arm og 2 ben. Position. Ja, meget. Og stillede det på. Ja. Og så kom hans kollega bag ved ham. Han slog sig også en lille smule, heldigvis ikke så meget. Han kom med 76 km/t på sin go-kart. Jeg fik en lille hudopskrabning. Ja, og så forstod han det ene ben. Ja, det er så det, der skete i dag. Og nu over til vejret. Hej og velkommen tilbage. Mit navn det er Svend. Det siger sjovt lidt den her. Okay, og i dag skal der blive plus 100 grader, og i morgen skal det blive minus 100 grader, og i overmorgen skal det blive 3 grader. Og regne hele tiden. Og nu på kinesisk. Okay, det var det. Godt. Og nu over til TV-avisen igen. Hej! Mit navn det er Svend Svigløg. Okay. Jeg har lige fået at vide, at der er en mand, der har vundet i lotto. Han har vundet 173 millioner. Og nu skal vi spørge, hvad han bruger alle penge til. Han er anonym, så vi får ikke se. Hvad er det, du bruger alle penge til? Jeg vil bruge dem til at købe en lille fisk. Og så også et lille badekar til den. Og lidt fiskemad selvfølgelig. Ja, og så vil jeg også godt bygge et net for Superman. Ja, det tror jeg bruger alle pengene til. Okay, det var meget interessant det der. Tak for i dag. Vi ses igen i aften til endnu en omgang TV-avis på tysk.